taget ud til Coloplast i Humlebæk for at 3D-printe en ryggrad og en nyre. 3D-printeren starter med at lave en fod til modellen, som den herefter bygger modellen ovenpå. Indeholder modellen nogle frithængende dele, laver den en slags stillads, som den bygger de frithængende dele ovenpå, da den jo ikke kan printe ud i luften. Men hvad hvis det ikke var plastik, man printede med, men celler? Det lyder som plottet til en science fiction film, men allerede i dag kan man ved brug af specielle printere printe biologisk væv ved brug af f.eks. stamceller. Forskerne mener, at det vil være muligt i nær fremtid at printe komplekse strukturer som nyrer, lunger, hjerter og andre organer. Hvordan en bioprinter fungerer, vil vi tage et lidt nærmere kig på her. Bioprint kan på mange måder sammenlignes med det 3D-print, vi så ude på Coloplast. Men det er ikke længere ABS-plastik, der printes med, men celler. Cellerne er samlet i en slags dråber kaldet bioink. Når cellerne ligger ved siden af hinanden, smelter de sammen og danner mere komplekse strukturer. Ligesom på den almindelige 3D-printer bygges cellerne op lag for lag. På samme måde som 3D-printet på Coloplast havde brug for et supportmateriale til at bygge op omkring, bruger man også under bioprintning et bestemt biomateriale, der fungerer som stillads. Det lægges mellem hvert lag og opløses efter en vis tid. Herefter smelter lagene sammen og skaber hele strukturer som f.eks. organer. Det siges, at bioprint bliver den næste revolution inden for organtransplantationer, da det eliminerer både behovet for organdonor, men også muligheden for, at patientens krop afstøder organet, da det er patientens egne celler, man bruger til at printe. Men med ny teknologi kommer også nye dilemmaer, og hvis forskernes forudsigelse bliver virkelighed, vil vi i løbet af det næste årti skulle stå over for nye etiske problematikker. Vi vil undersøge og forsøge at besvare et af fremtidens dilemmaer. Hvor går grænsen for gennem bioprint at forhindre og udsætte den naturlige død? For at kunne besvare det, må vi se lidt nærmere på, hvad en naturlig død egentlig er. Under betegnelsen naturlig død forstås død ved alderdomsvækkelse, sygdom og misbrug. Herunder forstås også død i forbindelse med komplikationer eller bivirkninger ved behandlinger og undersøgelse af sygdom. Naturlig død er, som vi kan se, en meget bred betegnelse, og omkring 94% af befolkningen dør ved naturlig død. Vil det i så fald sige, at alle 94% bør få tilgang til bioprintede organer, eller er der en grænse for hvem og hvornår man bør benytte den nye teknologi? I et emne, der berører så mange personer, bør vi se på pligt- og nytteetik og hvad der adskiller de to. Pligtetikken har fokus på det enkelte individ og vægter den gode vilje bag handlingen højere end udfaldet selv. Nytteetikken har fokus på, hvad der gavner størst antal mennesker, og vurderer ud fra de konsekvenser, en handling har til følge. Bioprint kan uden tvivl komme individet til gavn, men bør vi i denne sammenhæng se bort fra pligtetikken og i stedet skele til nytteetikken og hvad der er bedst for vores samfund som en helhed? For vil det for samfundet få et positivt eller negativt udfald, hvis bioprint blev tilgængelig for den almindelige befolkning, og til at gøre det sunde, lange liv endnu længere? Vil du vælge at få udskiftet et nedslidt organ, hvis du havde mulighed for det? Ja, Okay. det vil jeg. Ja. Og besværligt gjort til en livsstil, så vil jeg vælge det her. Skal man blive ved med at holde liv i nogen for enhver pris, fordi at vi simpelthen ikke har det mærkeligt med døden? Altså, døden er jo, det virker jo mærkeligt at sige, men døden er jo en del af livet. Altså, og på et eller andet tidspunkt skal vi jo dø. Fuldstændig ligesom ældning er en del af livet. Det er jo også det der, hvad der ikke findes af hudcremer og mærkeligt alt muligt. Og altså, huden ældes jo. Vi får rynker. Vi får vop. Vi får alt muligt. Hængepatter. Alt muligt. Det hører med. Og det er en del af os, og det er der også en skønhed i. Og måske er der også en skønhed i, at vi på et eller andet tidspunkt skal dø. Måske får livet mening i virkeligheden af, at vi på et tidspunkt skal dø. Hvis bioprint blev tilgængeligt for alle tilfælde, hvor man havde mulighed for at forhindre eller udsætte den naturlige død, ville vores levetid blive drastisk forlænget. Det ville ske både grundet de sygdomsramte, der ville blive raske, men også grundet ældre, hvis nedslidte organer ville kunne udskiftes. Men på den måde glemmer vi måske, at døden er en del af selve livet, og som Simon nævner, er det måske selve døden, der giver vores liv mening. Bioprint bør altså ikke bruges til at udsætte død ved alderdom, eller forlænge livet for enhver mulig kandidat. Bioprint bør bruges til at redde liv, og ikke kunstigt forlænge det. Men hvor går grænsen mellem de to? Det er fordi, man for eksempel har været ude for en trafikulykke og fået smadret de ene organ. Og man faktisk ved at kunne få en nyre, et eller andet, kunne komme i stand til at leve sit liv igen, så giver det mening. Omvendt kan man sige, og det lyder hårdt, hvis man bare, så at sige, skal lappe på en gentagne gange,
fordi vi synes, at man skal leve til man er 100. Fordi det er vores succeskriterie, at man skal blive 100. Men man i virkeligheden, altså det er lapning på lapning af på igen Peter Sebergs patienten, ikke? Så begynder det at blive en lille smule perverst. Så begynder det måske at blive for langt ude, så må man sige, jamen, du kan ikke mere. Din model, din krop, eller altså, den var til det. Det er ikke en grænse, man nemt kan definere, og den er ofte afhængig af enkelttilfælde. At redde et liv kan beskrives som et forsøg på at helbrede en person, der ellers vil afgå ved døden. Det reddet liv er et forsøg på at genskabe et naturligt liv uden påvirkning af sygdom, mens det kunstigt forlænget helt forsøger at forhindre den uundgåelige død, eller forsøger at lappe på en person, hvis krop egentlig har givet op. Men skal det betyde, at alle patienter med en form for lidelse, som bioprint kan bedre, har ret til et bioprintet organ? Eller er der også en grænse for, hvilke patienter, som bør have ret til de bioprintede organer? Der er nogle ting, vi bliver nødt til. Det der med, kan vi sortere efter alder? Sådan nogle ting. Og livsførsel. Skal dem, der bliver ved med at ryge og drikke og sådan noget, skal de have lov? Skal vi printe til dem? Eller skal vi kun printe til dem, der løber Ironman hver dag? Og spiser spætboller? Det er jo svært. Altså, hvis jeg skal bruge min kollega som eksempel, ikke? Han er jo åndsfrisk nok. Han har en dreng på, som er alt på omkring til 10. Og er selv nyresyg. Om jeg synes, det er i orden, hvis han kunne få en nyre? Ja, det synes jeg. Altså, fordi der er noget liv, han skulle leve nu. Han har en dreng, han skal se at vokse op og så videre. Det er et svært stillingtagen, det der med at sige, at man ikke skal gøre det. Fordi hvis jeg vil gøre det på en, der er på 36, der har været et trafikuheld, hvorfor vil jeg så ikke gøre det til den søde, eller over for den søde mormor på 77, som elsker sine børnebørn og har dem til middag hver anden dag? Altså, hun kunne da også godt bare blive lappet, så hun kunne leve lidt længere. Eller skal vi sige, at hun faktisk nu har haft et liv under 77 til sådan cirka gennemsnit, og nu må hun sige farvel og tage pæn afsked. Det var hendes liv. Vi kan altså vælge at sortere og bedømme, hvilke patienter, der bør få adgang til bioprintede organer. Som Simon nævner, er det svært at vurdere et menneske eller dets livsværdi, men her kommer ICD-10-sygdomme og QALY ind i billedet. ICD-10 er et system til at klassificere sygdomme og andre helbredsrelaterede lidelser. ICD står for International Classification of Diseases og er skabt af World Healthcare Organization. ICD-10 er den 10. version af dette system, derfor tallet 10. QALY er en kategorisering baseret på den livsværdi, man mener personen har i den resterende del af sit liv. Men hvorfor vælger man overhovedet at begrænse, hvilke patienter, der skal reddes? Hvorfor ikke bruge bioprint i alle de tilfælde, hvor en patient kan helbredes ved brug af den nye teknologi? Hvis det er sådan, at det er livsforlængende, så er der andre ting, man skal spekulere på, fordi man bliver jo gammel, uanset om man vil eller ej. Og det at få for eksempel en lever, som man har skadet på lang sigt, fordi man har drukket for meget, eller har fået noget medicin, som leveren har taget skade af, eller levet et langt liv, så er det jo ikke dermed givet, at man ikke går hen og dør alligevel. Så der skal være, hvis man skal se det kynisk på det, en rimelig sammenhæng mellem de udgifter, man har, hvis man laver reservedelsudskiftning, og den gevinst, man får. Der er ikke nogen mening i at putte, for at sige det rent ud, en ny reservedel i en gammel bil, som alligevel falder fra hinanden i morgen. Både for samfundets, men også for patientens egen skyld, bør man begrænse, hvilke patienter, der får adgang til bioprint. Valg af patienter kan afhænge af enkelttilfælde, men patienter med ICD-10-sygdomme, bedømt ud fra QALY-kategorisering, kan betegnes som være de bedste kandidater. Men endnu en gang er der en grænse for, hvor meget vi kan sortere, og hvor langt vi kan gå, når vi bedømmer et menneskeliv ud fra skemaer og kategoriseringer. Bioprint kan altså i nær fremtid blive den næste revolution inden for organtransplantationer og kan ændre lægevidenskaben, som vi ser den i dag. Det kan blive løsningen for mange, der venter på et organ og være med til at redde ellers uhelbredelige patienters liv. Derudover vil bioprint også kunne gavne det enkelte individ. Men grænsen for, hvornår det er acceptabelt at bruge bioprint til at gribe ind og udsætte eller forhindre den naturlige død, kan være svært at definere. På grund af vores observationer, interviews og egen stillingtagen, vi med udgangspunkt i nytteetikken her komme med et bud. Bliver bioprint tilgængelig for den almene befolkning, vil det for samfundet have en negativ udfald. Bioprint vil bruges til at redde liv og ikke kunstigt forlænge det.
Det reddede liv er et forsøg på at genskabe et naturligt liv uden påvirkning af sygdom, men selv befinder vi os afklaringsmæssigt i en gråzone. Mange patienter kan reddes, men man må også her finde en grænse for hvilke. Beslutningen om hvilke patienter, der har ret til bioprintede organer, kun træffes på baggrund af ICD-10, kategoriseringen samt QALY. Disse to kvalifikationer kunne være med til at skabe en grænse mellem, hvor man kan bruge bioprint til at udsætte og forhindre den naturlige død, og hvor det bliver et forsøg på helt at forhindre og fremmedgøre den uundgåelige død. Tættere kommer vi ikke på hvilke tilfælde, der bør få ret til bioprintede organer, og ofte mener vi, at man må tage stilling til det enkelte tilfælde. Der vil være mange små mirakler i det, ikke? Vi har ikke set de organer nu. Vi har ikke set, hvor godt de virker.